Velkommen til OB, og vores lejr her til Danekop 2019. OB er inden for at kigge. I år er vi heroppe med 60 spillere sammenlagt i vores U12, U13, U14 og U16-trup. Og sidste år var vi knap så mange, men vi tænkte, vi går all in i år og bruger det her som en turnering. Fordi det er en rigtig fed turnering, og vi har, som I ser, et fantastisk setup, som jeg kun ønsker, der er mere. Og håber, I også kigger på til næste år, fordi det her det er helt fantastisk. Jeg kommer ind for. Der er selvfølgelig mange ting, der skal holde styr på. Vi har herinde vores U12, U13, der ligger os over samlet. Bag mig, der ser I vores U14, der spiller herinde. Altså, vi synes, man får et bedre fællesskab her, og man kan være sig selv. Vi får noget mere ud af selve turneringen, når vi også er mere sammen som hold, i stedet for at bo alene derhjemme eller sådan. Det er mere nede på jorden og sådan. Man ikke bor op af andre hele tiden. Ej, det er jo uvurderligt at bo i sådan en camp her, fordi man får enormt tæt sammenhold til spillerne. Og nu hvor bruger jeg rigtig meget på at komme tættere på mit kommende hold. Og det er jo en helt unik mulighed for at komme tættere på pigerne. Og pigerne kan jo også bruge at bo i sådan en teltlejr her. Rigtig meget som træner er det jo en fornøjelse at se, hvor meget pigerne får ud af hinandens selskab, og det de bare kan sidde og spille lidt, eller spille gris, eller lege lidt med bolden, eller være sammen på en anden måde, det er unikt. Og så det, at vi er så mange årgange afsted sammen fra OB, det gør jo også, at ikke bare på én årgang, men på tværs af alle årgangene, så er det enormt effektfuldt at være til Danekop. Jamen, det er jo det fælles, altså. Det er jo bare et sted, hvor vi sover, det er helt fantastisk.